Hey, jeg har sagt, at vi ikke har råd til ferie, jo. Men prøv at se her, jeg har fundet sådan en smart hjemmeside, hvor vi bliver hjemme med en anden familie. Så skal vi kun betale flybilletterne. Nej, jeg skal altså ikke bygge hus med nogen, jeg ikke kender. Prøv at tænke på alle de værdier, vi har liggende. Mark, jeg sagde, at vi aldrig skulle blive hus. Nu har de taget mine smykker. Rolig nu, jeg puttede dem bare væk, så de kunne have noget på hylderne.